Jeg skal fortælle om overfladearealet af en kugle. Formlen, man skal benytte til det, er A er lig med 4 gange pi gange r i anden. Og da r er min eneste ubekendte, så er det også den eneste, jeg skal kende, når man skal løse en opgave. Som et eksempel, så kan vi sige, at radiusen af kuglen er 7 cm. Så sætter jeg det ind i formlen, og så får jeg 615 kvadratcentimeter. Jeg skal snakke lidt om kugleskive. Kugleskiven, det er, som I kunne se på billedet, den midterste skive i en tredelt kugle. Kugleskiven kan man ikke lave super meget sjov med. Man kan beregne overfladearealet, som I kan se på eksemplet. Hvis nu vi tager en kugle, der har diameteren 4, og så deler vi den, så vi får en kugleskive, der har en højde på 1 cm. Så ved hjælp af formlen, der hedder pi gange højden af diameteren af kuglen gange med højden af kugleskiven, så får vi resultatet 12,5. Ja, jeg vil fortælle lidt om rørbøjninger. Og her kan I så se en rørbøjning. Og det her, det er så den ideelle rørbøjning, og den er sådan ligesom en hel cirkel, bortset fra det er en fjerdedels cirkel. Og man kan se formlen på en rørbøjning her, og det er, hvor man tager den her cirkel, eller torus som det hedder, og så dividerer man egentlig bare med 4. Yes, og her kan man så se den formel, som man skal bruge til at udregne overfladearealet. Og det er arealet er lig med pi i anden gange parentes stort r i anden, som er fra centrum af cirklen ud til den yderste cirkelbue, og så minus den lille r i anden, som er fra centrum af cirklen til den inderste cirkelbue. Og så tager man det, og så dividerer man det med 4, fordi det er en fjerdedel af en hel cirkel, man kan se. Og her er så et lille eksempel, hvor at jeg har sat store r til at være 4 cm, og lille r til at være 2 cm. Og så har jeg egentlig bare puttet det ind i formlen, og det giver så 29,6 cm